danskerne får. Ja, det må man sige. Og det der tre, lige ved at tabe den, heldig med at få den med i anden omgang. Troelsgaard. Det er blokeret indlægget. Det er heldigt, den ryger ind til Stine Larsen. Har egentlig plads. Stine Larsen! Og så kom Danmark foran efter 17 minutter. Så kan man også svare tilbage efter en meget, meget dårlig start. Godt tilbagesvar for Danmark og 1-0. Stine Larsen, som du lige sagde, også skal steppe op. Det gør hun så også her og kommer foran sin modstander og får sparket bolden ind for masser af tid og plads i feltet. Og så er hun altså farlig. Jamen det er hun. Vi snakker lige kort om, at jeg selvfølgelig, Signe Bruun skal steppe op. Men Stine Larsen altså også viser rigtig, rigtig målfarligt. Målfarligt. Lidt heldigt, den ender hos Stine Larsen. Så laver hun altså en god vending derinde. Ikke nogen modstander rundt omkring. To omgange. Først at Trier ude får fat i den, og så at det bliver rettet af, det der indlæg fra Troelsgaard. Og danskerne i medgang. Ja, men en afslutning fejler altså ingenting fra Stine Larsen. Ej, det er højklasse. Altså fint sparket ind. Og Danmark er altså foran 1-0 efter 17 minutter. Ja, de dårligste 17 minutter, jeg spillede i den. Ja, de har også set video fra i torsdags i Viborg. Med fem brune mål. Ingen tvivl om det. Her er Brun! Og så havde de alligevel ikke helt styr på hende. 2-0 Danmark, indlægget fra Sartre i højre siden. Og så en lang tog, var det vel nærmest fra Signe Bruun, og 2-0. Er det det, man kalder det gode jinx? Ja, det er det. Vi sad og sagde, ah, hende har de styr på, hende har de fået holdt øje med, vel havde de ej. Nej, det kan man da ikke med Signe Bruun i den målform, som hun er i. Så kommer hun selvfølgelig forrest på de her bolde. Ind i en fin angreb, lidt heldende, det kommer hen til Mille Geil. Spiller den fornuftigt ud til Sartre, godt indlæg af Tri, og det der. Er det, det er en super afslutning. Signe Bruun i topform, hvad skal man ellers sige? Der er ikke nogen tilfældig afslutning, jeg sagde en lang tog, og det er jo sådan noget, der lyder tilfældigt i fodbold, men den der er jo dirigeret ind, modsat, uden chance for Obradovic for en god vinkel her. Ja, så havde de altså slet ikke styr på hende der. Jeg skal også lige komplimentere Sartre for det indlæg, det kan altså ikke ligge meget bedre, men det der. Ah, det er en super afslutning. Det er altså også svære. Vej. Helt over til Trie, afslutning. Hun taber den, og så en takling, der bliver tabt, og så Sofie Svava, der udnytter den her kæmpe fejl af Montenegrinerne. Sofie Svava, det er bare andet landskampmål for hendes vedkommende. Vi skal tilbage til den sidste kvalifikation for at finde det seneste. Ja, så det her er jo været på tide, at vi kom på målscoringstavlen. Det her, det er en fremragende bold fra vejen. Det her, det er endnu bedre. Jeg tror faktisk, det var en aflevering fra Sartre, som hun så ikke behandler særlig godt derinde, den montenegrinske keeper. Ja, det er en svær aflevering, og så Bruun, der lige ved at takle den i mål. Sikker afslutning fra Svava. Ja, så er det også bare igen, må jeg sige. Kynisk, de har fået tre chancer. Det her, det burde så ikke have været en chance. Stor, stor fejl af Obradovic. Men Svava, der har været bedre til at komme ind i feltet her. Det europæiske fodboldforbunds side valgte at sige, jamen, de skal også kunne møde de gode. Her, hvor at de skal vise, hvor gode de er. Indlægget, det kommer faktisk fint. Det er afslutning og scoring. Reducering fra Montenegro. Første danske mål imod i den her turnering. Og det kommer selvfølgelig fra Amisa Kuts på et tidspunkt, hvor danskerne fuldstændig slipper markeringen af Stanovic, der får masser af tid til at lægge indlægget. Og så er der jo heller ikke benhård opdækning på Kuts derinde. Nej, det er der bestemt ikke. Kuts, der har været en helt stor oplevelse for Montenegro. Hvis man kigger på fortjent, så fortjener hun egentlig faktisk at score i den her kamp, så meget hun har gjort. Det er Simone Bøje og Katrine Vej, der i fællesskab slipper hende. Simone Bøje, der egentlig skal være tættest på. Og så er det altså heller ikke imponerende målmandsarbejder derinde fra Lene Christensen. Hun har hånden på, men får ikke lappet den nok ud, og får selv nærmest banket den ind i målet. Den sidder lige på hende stort set. Ja, så var vi lige ved at snakke omkring, hvad de får ud af de her. Man førte med 3-0. Og her kommer så et hurtigt svar fra danskerne. Et minut efter den montenegrinske scoring er det Sanne Troelsgaard med sit andet mål i kvalifikationen. Så fik hun vist, at hun også kan spille angriber stadigvæk, som hun kunne før i tiden. Kommer ud og møder det her indlæg fuldstændig præcis. Ja, indlæg siger jeg det er. Det er jo sådan en lille vip fra vipbold ind i feltet og får jo scoret med ryggen til mål. Godt timet af Troelsgaard og Danmark tilbage med 3 i front. Ja, det er faktisk et rigtig, rigtig fint mål det her. Overblik, som Kyl har teknikken til at kunne udføre det her lille lop op til Sanne Troelsgaard. Hun er altså ikke bange for at gå ind i de her bolde. Hun ved godt, hun har en modspiller bag sig. Også en keeper, der skal komme ud og bokse til den. Men, Det er Veje, der lægger den op til Kyl. Og så et super oplæg. Og prøv at se der. Der kommer hun mellemhånd der. Keeperen Obradovic. Plads til Svava.
indlæg her fra Svana, og den bliver lige glædet ind af Stine Larsen, der bliver dobbelt målscorer for Danmark i den her kamp, og 5-1 med lidt under 20 minutter tilbage. Svana gør fuldstændig, hvad der passer hende over for Popovic, og så står hun bare ved forreste stolpe, Stine Larsen. Ja, og så kommer hun med det her rigtig, rigtig gode indlæg, Sofie Svava. Hun har haft rigtig gode aktioner her i anden halvleg. Det er ikke alle indlæg, der har været gode. Får lige en lille grinsk fod på, så den bliver endnu bedre til Stine Larsen, der egentlig meget kløgtigt bare lige sætter en yderside på. Så vi lige ser den, ja, måske. Det gjorde vi så ikke. Det kan vi måske her. I anden omgang her, hvor vi ser Svava, og den bliver, som du siger, lige rettet af, og så der. Serveret fuldstændig.